Ej, hvor bliver den lyserød. Jeg er så kæmpe fan af det her, altså. Nej, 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 hvor den pink. Halløjs alle sammen, så er vi inde og spille Ark igen. Og jeg har fået Saki med mig. Det store brød. Den næstmest mandige satan på den her server. Ja, ja, ja. Fordi ved du hvad, Damish? Hvad? I dag, der skal vi ud og finde den mandigste på den her server. Oh. Ja, det tror man nok, at det er med. Det er det ikke. Det er den mandigste. Ja. Hvor skal vi altså ud og finde? Vil du fortælle, hvad planen er? Ja, planen er, vi står her i min lillebrors base, anden, som hverken er helteanden eller fundok. Nej, og han har ikke nogen YouTube-kanal. Det har han, men der kommer ikke noget ud på den. Præcis. og så planen, at vi tager op til sneområdet, som vi lige kan se toppen af herovre. Mm. Og så finder vi den allermandigste el. Præcis. Og så giver vi den lige et lille paintjob. Den skal lige farves. En lille, lille lækker lyserød farve. Ja. Og mange eller. Og så, så giver vi den der lige til alien. Ja, og så kan vi sætte skilt op. 100%. Jeg tror, han bliver glad for den. Hvordan kan man ikke blive glad for den? Men grunden til, at vi står ved andens base, det er, fordi vi lige låner hans kæmpe store fugl. Ja, jamen ja. Vi skal bruge noget, der kan bære en el. Ja. Og det bliver den der. Ja, jamen den kæmpe store fugl her. Bæstet over alle bæster, altså. Ja. Jamen skal vi begynde at flyve afsted? Jamen det tænker jeg. Okay. Så du flyver bare på din? Yep. Du kan jo næsten indhente mig på den der, kan du ikke det? Nej, jeg tror du er meget hurtigere end mig. Okay. Ja, ja. Åh, nå. Så må jeg vente lidt på dig. Den er meget langsom, den her. Der er et rødt drop. Ha, jeg er hurtigere end dig. No. Det er første gang i verdenshistorien, at jeg har en dino, der er hurtigere end din. Skal vi vide, hvad den når at gå i stykker? Jeg håber ikke på det, men det kunne være ret komisk. Du håber lidt på det, når man er med liv, damage. Du sidder indvendig og tænker, hvad hvis han ikke når droppet? Jeg er lidt bange for, at den når det. Ja, jeg ved det. Kan man se, når det sådan lige ved at gå i stykker? Nej, ikke før du er nede ved det. Okay, det er ret trist. Det går i stykker ind i second. Jeg kan mærke det. Med mit held, ikke damage. Eller så bliver jeg angrebet eller sådan noget. Eller så er det blevet vogtet af sådan 4 T-Rex. Ja. Ja, og så en herre af de der... Det er selvfølgelig ude i vandet. Selvfølgelig er det ude i vandet. Det skal det være. Ja, der er en T-Rex på den ene side. Og en masse andre udyr på den anden side her. Okay, kan jeg parkere min dino her? Så er det farligt. Det er rigtig farligt. Okay, jeg burde ikke gå efter det her drop, men jeg gør det alligevel. Jamen, den er også rød, ikke? Jo, men det er det. Men det kan bare forsinke så meget, når der er dør lige om lidt. Ah, jeg bliver angrebet eller din, eller hvad hedder det, piratfisk. Nå. Ah, serverlag. Det er ikke tidspunktet. Du dør ikke, er det vel? Jeg fik den ene. Men jeg skal ud herfra, for jeg fryser også nu. Nu bliver der koldt, så tager jeg med lige hide-armor på. Det har jeg ikke. Det er lidt et problem. Okay, Damis, jeg ved ikke, om jeg tør gå efter droppet. Okay, skal jeg gøre det? Dør du eller? 50-50. Så havde jeg gået efter det. Ja, præcis, ikke? Jo. Der er alligevel procentchancen for, at jeg overlever. Ja. Jeg fik det, og jeg ved ikke lige, hvad der var, men nu fik vi noget. Så kom tilbage igen! Til Randadon! Den gider jeg ikke. Det skal gå hurtigt. Jeg skal op på den der ting. Nej. Ja. Okay, og så udefra. I mit liv er lavt. Nej, det er vist, jeg overlever ikke det her. Der skal blive varmt, og det skal bare være nu. Og jeg flyver bag dig. Okay, jeg er glad for, at du lige kan samle alle mine ting op. Jeg er på 14 liv. Okay, så er du død. Ja, ret meget, ikke? Ja. Jo mindre det er 10 grader nu her. Okay, jeg er på 15 liv. Det går den rigtige vej, Damis. Det er kalkuleret sikkert spillet, det her. Og din 50-50 chance, den var altså rimelig. Yeah. men den var god. Ja. Okay, nu skal jeg bare se, hvad jeg fik. Jeg fik sikkert alt muligt skrald. Okay, jeg fik Improvised Explosive Blueprint og en GPS. Fik du en GPS? Jeg fik en GPS. Wow. Hvad kan jeg bruge den til? Altså, GPS, men er den god?
Du kan tage den frem, og så står der præcis, hvad for nogle koordinater du er på, og så kompas, hvad for en retning. Åh, den er jeg faktisk glad for. Ja, jamen den er rigtig god. Altså det, det er jeg ikke døde, så den det værd. Havde jeg været død og havde kommet tilbage til den, så er jeg blevet lidt skuffet. Så hvad for en koordinater er du på lige nu? Jeg fløj lige tilbage til der, hvor jeg ikke frøs. Ja. Jeg skal måske lige have lidt liv. Men skal vi ikke flyve derud på sådan spidsen? Okay, skal vi flyve ind og finde sådan en satan der, Damis? Ja, det tænker jeg. Okay, jeg har nemlig lige fået noget liv igen. Det var ikke en, en god beslutning at gå efter det drop der. Men jeg har en GPS, og det er vigtigt. Ja, altså der var nogen, der ville have sagt, det var hashtag worth, ikke? Ja. Okay, der går et par T-Rex'er dernede. Det er ikke dem, vi skal bruge. Nej. Vi skal bruge elgen. Ja, og det skal være den el. Det skal være den mandige el. Ja. Hvor man han gemmer sig? Jo, der er en her. Den er lige død. så var den, den var ikke mandig. Nej, det var ikke den. Der går en her, men den har ikke noget gevir. Og så er det en hundel. Det er den mandige elko. Okay, jeg skal ikke være her for lang tid, fordi jeg fryser rimelig meget herinde. Ja. Jamen, jeg har taget hide armor på, så jeg fryser ikke lige så meget. Jamen, det er fint. Så samler du bare mit lig op, når jeg er der. Og der er en el her. Oh, nederne. Med gevir. Lige derovre. Oh. Den er 116. Det er en mandig el. Og det er en mand. Så er du ud og fra, Damish. Ja, vi skal ikke tæmme den herinde. Nej. Vi skal ud, hvor jeg ikke dør. Og vi skal også lige tage det her drop lige op for livet igen. Det er kun grønt, ikke? Jo. Ja, worth. Præcis. Der går en pingviner på den nakken. De kan droppe sådan noget organic polymer, du kan bruge til at lave ghillie suits af og sådan noget. Så det du siger, det er, jeg skal prøve? Ja. Altså, det er rigtig ondt, men ja, sure. Okay, jeg har nakket den. Der er en til. Ja, jeg ved det godt, der er to mere, men jeg tør ikke blive her i længere tid. Der er en et eller andet ondt, der skal komme efter mig. Så er jeg færdig. Især fordi, nu har jeg lige samlet alt muligt dumt op, så jeg sikkert ikke kan flyve. Den meget pilige el, den er også på vej op for at slagte dig nu. Kan de slå fra sig? Nej. Nå, okay, det ville ellers være episk. Jeg tror ikke, de er aggressive i hvert fald. Det ville også være noget syn. Og der er også en el her. Det er bare ikke den mandige. Den er nemlig kun level 4. Den nubede el, altså. Meget. Og vi skal lige finde et godt sted. Der er nemlig lidt farligt her på spidsen. Ja, men der er skorpioner og sabeltandstiger og sådan noget overalt. Ja, men jeg tror, hvis man går lidt længere ind, så tror jeg ikke, at der er noget. Det kan vi godt prøve. Jeg tror lige her, der er kun skildpadder, allerhøjst dilos over i højre side. Og hvad skal den egentlig bruges til at tæmme med? Oh. Burde vi lige finde ud af det, inden der vi skyder den ned? Ja. Det er lidt en kæmpe plan, kæmpe fejl i vores plan. Okay, det finder vi lige ud af. Okay, den skulle bare bruge bær. Så det er fint. Og det har altså været en kæmpe fejl i vores plan, hvis der var, den skulle bruge et eller andet sådan rare mushrooms eller sådan et eller andet, ligesom kænguruen. Lige så snart vi havde fået den ned. Så har det været ribt en mandig el, altså. Ja. Okay, skal jeg prøve at sætte den ned? Ja, prøv det. Okay, jeg tror, min fugl står på passive, så det burde ikke være noget problem. Nu er den heroppe ved mig. Er det ikke også? Næh. Har jeg fanget den nedenunder? Ja. I så ret meget fast i hinanden, ser det ud som om. Kan du skyde ned, hvis du går foran, og så skyde ind? Nu kom jeg. Det er lidt mystisk. Men okay, se lige om din torpor stiger det her. Det gør den ikke, og du rammer den i benet. Okay, den falder om. Den op. Wow. Bare et skud i arrow to the knee, altså. Okay, du kan slet ikke flytte dig. Okay. Okay, så vi skulle bruge en masse bær, ikke? Jo. Vi skulle nok have taget nogen med. Ja. Skal jeg flyve min base ikke så langt væk herfra? Du kan godt prøve at flyve over, og så tage din Min Trigerino. Ja. Ja, det gør jeg. Jeg samler bær til den imens. Jepper. Okay, nu nakker jeg bare alle bærene, der mission. Det bliver vildt, det her. Nice. Min Trigang, den er virkelig dårlig. Om den har intet stamina, ingen vægt, og den er bare kun level 15. Det er dårligste trike, jeg nogensinde har set. Men den kan satme skaffe bær.
Okay, damage boy, jeg har fået tæmmet... Eller ikke tæmmet noget. Jeg har fået fanget 100 af de der bær der. Ja, det tror jeg nok. De var meget svære at fange, men jeg fangede dem. Så jeg kommer tilbage igen. Det var godt, de ikke løb fra dig. Ja, men det er aldrig rart, vel? Når de sådan bare løber. Og jeg kommer også med narkotik, så vi burde have helt styr på det. Ja. Spørgsmålet er bare, om sådan en normal malerpensel er god nok, eller om vi skal prøve at se, om vi kan få den der spray-ting. Nå, ja. Det kan godt være, at jeg kan lære at lave den. Jeg har udstyr til det, tror jeg. Ja, det må vi lige se på. Og så begynder det at regne. Åh oh, nej, det regner ikke her, hvor jeg er. Det er et dejligt sted. Er der nogen biomes, hvor det ikke regner? Jeg skal bo her, hvis det aldrig regner. Nej, det regner. Jeg løg. Okay. Dang it. Altså, regnen, den giver dig jo vand. Jeg elsker, når det regner, har jeg lige fundet ud af det, Michelle. Jamen, det er bare dejligt. Jeg skal bo steder, hvor det regner hele tiden. Åh, oh. Er det der en taktik? Jamen, så kan man ligesom nærstudere den, ikke? Jo. Oh. Og vi kan ligesom studere, hvor mandig den er, ikke? Den er virkelig, virkelig mandig, den her. Ja, altså, hvis du lige kigger på geviret, ikke? Geviret, ikke? Det er faktisk ret mandigt. Ja. Men også bare næsebordene. Ja, ja, man kan næsten have, man kan have en tredjedel af sin pickaxe derinde. Man kan i hvert fald have, jeg tror, 8 blyanter kan ham der stikke op i næsen. Det er ret mandigt. Så kan han lave det der trick, hvor der han leger valros. Åh. Oh, ja, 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 ja. Det er rigtig ulækkert, men alle har gjort det. Nej, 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 jeg vidste aldrig, at man kunne gå rundt på skildpadden. Nej, var det godt der. Kom, kom, Damish. Vi tager en tur. Jeg falder af. Jeg falder af. Nej. Fuld fart fremad. Den er stødt ind i træ. Jamen, der skal ikke så meget til at besejre den. Nej. Det er altså ikke den klogeste, vi har fundet her. Og ind i træet igen. Ind i træet igen. Den er stuck. I en ond cirkel. Af træer. Hvor den sværeste fjende er palmer. Nej, det er ikke rart. Ej. Oh, hen til den mandige. Ej, det er et nyt træ, det der. Oh. Den skal ikke træde på den. Ej. Den træder ikke på den. Det finder vi så ikke. Den træder på den. Den viser, at den træder på den. Okay, ikke slå den endnu. Nej. Vi vender til, den er lidt væk. Skal den ned? Er det smart? Det er jo en tank, der mission. Og den bærer sig alligevel rundt, skal du tænke på. Ja, jeg er lidt bange for også, at det er en Ninja Turtle. Den bare smækker os. Ja. Hvad var det, den orange Ninja Turtle? Var det ikke bare den, der kun kunne lide pizza og ikke lavede noget andet? Det kan jeg faktisk ikke. Var det ikke en af de dårlige? Sådan husker jeg det. Jeg kan ikke huske. Oh, nu er vi altså på vej ind i fuglen. Oh, wow. Det er altså noget af en guided tur, den får givet os. Ja. Og den mandige elv spiser. Oj, kan vi lige få set, hvor tættere på den mandige elv, så vi kan se, hvor langt han nåede. Han er næsten halvvejs. Det er smart, det her. Nå, nu er den på vej mod dodoen. Den tager lige lorten på vejen til gengæld. Nej, det gad den ikke. Hej, puha. Der lugtede den vej så hen til træet. Det var den døb. Øj, det er svært at kigge i en kikkert over, når man står på skildpadden. Den vil altså bare gerne fra side til side. Ja. Så står vi stille. Er det stoppestedet, det her? Det er stoppestedet. Nej, vi nåede det ikke. Okay, vi nåede ikke at komme af det mission. Vi må tage næste stoppested. Vi bliver nødt til at være tidspunkt også at bombardere Kovas hus med en masse flint. Kova havde en dodo, der hedder flint, som døde, mens vi var inde og snakke med ham. Og så da mission var hen og tage to dodoer og kalde dem flint. Så blev nødt til på den tidspunkt bare tage 100 dodoer og så bare bumpe dem ind i hans base. Ja, ja, jamen det er jeg. Jeg har ikke hørt det her. Nej, det har jeg ikke. Hold da op, den er meget orange, den der. Men det er ikke lige så god bus, jeg kan ikke komme op på den. Hvis den lige kommer hen til... Okay. Fugl, kom her. Det kan du ikke, det der. Sej. Det. Damis, du tror ikke på mig. Det er en... Tør du? Ja. Sleaf. Altså, du snakker til manden, der lige var inde og hente et rødt drop. Selvfølgelig tør jeg det her. Okay, jeg skal bare lige... Okay, vent lige. Det er svært, jeg lige havde regnet med.
Det er en forkerte vej. Aldrig har man set det så stort mis. Jeg er på den. Nej. Jo. Hvordan kom du derop? Jeg hoppede. På stenen af? Nej, fra jorden. What? Hvordan kan du det? Der var sådan lidt bakkeskråning. What? Ej, okay, det der, det synes jeg ikke er sjovt. Du hoppede op på hovedet på den? Nej, jeg hoppede op på sådan benet, bagbenet. What? Et bæst? Ej, det ved jeg også det der nu. Okay, nu er den hen mod stenen. Den kommer over mod stenen herovre. Okay. Og så stopper den. Så stopper den. Nej, det er træet. Den sværeste fjende. Oh. Hvilken landing? Du er der op på hovedet. Ja, jeg er lige lidt mere mandlig, ikke? Kan du ikke komme op til mig? Hvis jeg går lidt frem. Det er farligt det her. Nu stopper den. Nej. Tre. Nej, dumme tre. Ja, skal vi hoppe ned? Ja, det er nok bedst. Spis. Kan Elliot spise bær? Hvem får lov til at navngive den? Det er mig. Den mand, DL. Tror du, jeg kan stave til det? Jeg håber, du kan stave til det. Den mand, DL. Woohoo! Wow, den er... Fuck, hvor ser den majestætisk ud, altså. Ja. Det er satan, mand, de satan. Wow. Jamen, hvad så er planen vel at flyve den hen til din base nu, ikke? Ja. Og så lige få tegnet lidt på den. Ja. Jeg skal prøve, om vi kan gøre det. Ja, 100. Ej, hvor bliver den lyserød. Jeg er så kæmpe fan af det her, altså. Nej, hvor er den pink. Og jeg elsker den. Og deres malemenu, den er altså ikke helt god. Det prøver jeg. Ej, det kan godt være. Ikke til at male dyr, måske. Okay, jeg prøver lige save paint. Ja. Ikke? Og jo. Så kalder vi den Mandy. Mandy. Der er stadig et par huller og sådan noget også, men kan du komme ud og se på den, måske? Okay. Prøv at komme herover. Den er så pink. Det der, det er lige den mandiel, altså. Hold da op. Ej, det er... Sæt øjnene. Godt være, at vi måske skal male øjnene en anden farve bagefter. Den ser ret skræmmende ud, når øjnene er så pink. Ja. Vil du prøve at se, om du kan gøre det bedre? Ja. Jeg kunne ikke finde ud af at gøre det mere end det, der jeg har. Okay, jeg prøver. Spørgsmålet er bare, om vi kan slette det der på øjnene bagefter. Nå. Altså, jeg har noget grøn farve. Jeg ved ikke, om det bliver bedre, men... Det tror jeg bare bliver endnu mere skræmmende. Jamen, det kan jeg kun forestille mig bliver rigtig, rigtig skræmmende. Ja. Man kan slette på... Jeg har fundet ud af, hvordan man sletter. Det var godt nok en fejl, så nu er der en masse striber. det må vi lige male over igen. Det er altså sjovt. Og male. Det er ikke dumt det her. Skal vi bruge mere farve? Der er 5 stykker farve tilbage i hvert fald. Det burde være nok. Jeg håber det er nok. Hvor mange brugte du før? Jeg brugte 2 eller 3 eller sådan noget. Okay, så burde det være nok. Wow, hvor ser han altså flot ud. Ja. Nu. Damn, den mand de Elias. Virkelig pink. Nå, hvad siger du så? Så jeg skal tage malerpinsen ovenpå sådan? Næh. Eller skal du bare trække... pink over på saden. Ah, ja okay. Ja, det er så man gør. Så color region. Jeg skal bare tage dem alle sammen, ikke? Ja, skal vi ikke det? Det tror jeg. Altså, det bliver ikke Mandy, hva'? Nej, det er det. Vi bliver nødt til at gøre den så Mandy som muligt. Ja. Nu kommer jeg til at male 2 gange på den ene. Så bliver det bare dobbelt så Mandy. Ja, jamen det er sådan, det virker. Det er matematik. Wow. Sådan der. Nøgen mand i satan. Okay, men det skal jeg lige have. Skal jeg tage en ridetur på den? Det synes jeg, du skal. Okay. Kigger du? Jeg kigger. Jeg er faktisk også nogenlunde hurtig. Ja. Okay, skal jeg lige prøve at se, om jeg kan hugge noget træ med den? Det kan vi gøre. Og se, hvad den kan. Nu er der ikke en eller anden alfa-karno eller sådan noget herude, vel? Der er et guld drop. Der er et guld drop. Jeg tør ikke ride derhen. Okay, alligevel 28 stykker fats der. Ja. 41, bum. Den er ikke dum. Skulle lige have en ridetur? Helt sikkert. Nej, hvor er den god, altså. Wow. Den flyver altså det ud af. Og den fælder bare træerne på et hug. Hold op, den er altså vild. Den kan hoppe. What? Det der ser bare... What? Det ser mandigt ud.
Åh, skal du lige prøve at hoppe på den? Skal jeg lige give den et par hopperinos? Det ligner næsten, den kan flyve. Jamen, den er flyvende, altså. Ja. Den ser bare døbet, når den hopper sådan stille og roligt. Nå, skal vi flyve den hen til alien? Ja, lad os gøre det. 100. Jeg bliver nødt til at lige tage den mandi-farvede drop herned. Amen, når den... Det er mandi-drop, som de kalder det ude i byen. Ja. Jeg kan mærke det, at det bare kommer til at give mig alle de gode ting, der mister. Nå, jeg behøver ikke engang sætte livet på spil hernede. Det er meget bedre. Ja, det siger du nu. Lige med så rip, så alt bare dødt. Prøv at se, så er der lige en sædel. Wow, hvad for en? Og en large crop blueprint. Ej, hvor fedt. Så løber du for at lære alle de... Lige præcis. Det er godt, jeg ikke lige fik lært dem. Ja. Sådan en, jeg tror bare, det er en skildpad. En carb... Carbonymus. Ja, jeg tror også, det er en skildpad. Ja. Ja, det er ikke så godt. Han er begyndt at male sine sadler, sådan lidt mandige. Har han malet de mandige sadler? Oj, den Carno der, den har sat med en mandig sadel. Ja. Og det har... Okay, det har de fleste af dem. Ja, okay, men det er intet i forhold til den mandige el. Vi kommer med. Overhovedet ikke. Boom! Skal vi ikke stille den op på sådan et eller andet sted, så den er majestætisk? Kan vi stille den helt op i toppen? Oh. Oppe på udkigstårnet måske? Så ender det med, at han ikke får den ned igen. Det er genialt. Så bliver den nødt til at stå deroppe og... Nej, så kan han ikke bruge den, det er så ikke så smart, måske. Altså, vi kan stille den op ved Conrad og Miss Pinky. Ja, så kan han godt få den ned. Men ellers kan han ikke bare hoppe den ned deroppe fra, tror du ikke, den kan det? Jo. Det kan den godt. Det kan den sikkert godt. Skal vi lige teste, om den kan det? Nej, det kan den godt. Og ja. Tror du, jeg får droppet den ordentligt? Det ja. Gør jeg. Åh, perfekt det der, Damis. Okay, skal se, kan jeg lande her ved siden af den? Det burde jeg vel kunne, nu når jeg skal op til den. Det kunne jeg sagtens. Okay. Så skal vi se, vi skal have nogle skilte, ikke? Ja, skal jeg... Jeg lander fuglen nede, så der larmer den ikke. Lad os ned, så lige at tage et screenshot af den mandige satan her. Det lyder boop. Som en rigtig god idé. Boop. Oh, han ligger der hernede. Hvad for en? El. Nå. Skal vi skubbe ham? Skal vi få ham herop? Nej, det kan vi ikke vel? Man kan ikke rigtig skubbe ham. Nej, det er svært at få op. Få personer op. Kan man godt samle ham op, hvis han ikke er på serveren med sådan en fugl der? Nej. Ew. Ja, det havde været sjovt. Okay, men skal vi sætte skiltene nede ved ham? Så han opdager dem? Jeg kan ikke finde noget at kravle op af en stige. Ej, det er jeg ikke. Jeg hader det. Okay, var han hernede? Ja. Helt nede på nederste. Han er derovre. Nej, hvor ser han uslig ud. Han ser altså ikke så mandig ud. Nej, okay. Det er overhovedet ikke pink det der jo. Nej, det er det altså ikke. Skal vi male hans tøj? Har vi nok til det? Okay, jeg gør det. Skal jeg bare slå ham med penslen? Jeg tror, du skal tage det af ham. Okay. Det bliver frækt det her, Damis. Så se, nu afklæder jeg ham bare lige. Okay, jeg tror ikke, jeg har nok til at male det hele, men jeg kan i hvert fald... Jo, det har jeg. Jeg har 7, jeg har rigeligt. Nej, jeg kan måske ikke få alle regions på det. Nej. Ej, bare prøv at få de regions, der giver mest. Vi tager ikke bruge den pinke farve, han allerede har på sig. Det er nej. Det... Så det skal jeg nok bruge til et andet. Sikkert. Han har sikkert vigtige planer. Okay, jeg prøver bare at tage dem, der fylder mest. Det er lidt ligesom, om der er sådan to steder... Der fylder mest på hver enkelt stykke tøj. Og der er... Altså, du kan bare... Sko og handsker behøver du måske ikke så meget. Nej, det er nok rigtigt. I vil altid tage hatten her. Ja. Ja, den mandige hat. Den mandige hat. Nu skal se, hvad var det ellers? Han havde de to ting der. Og så... Hvor gjorde jeg resten af hans armor? Nå, det ligger stadig herinde. I hans eget inventory. Skal jeg bare give ham sko og handsker på igen? Ja. Okay, sådan der. Der er bukserne, så giver jeg lige hatten det sidste her også. Ja. Sådan der. Okay. Wow. Boom. Wow. Og boom, altså. Wow. Amen, han er en flot fyr nu. Det bliver han altså sammen glad for. Okay, skal vi have nogle skilte? Ja, jamen dem har du, ikke? Jo, okay, jeg skal se. Hvad har de skrevet et skilt for? Det er et stort skilt. Man skriver det bare, så kan man skrive på det, eller hvad? Det tror jeg.
Oh, okay. Hvad skal vi skrive? Hej El. Hej Elias. Ja. Vi kommer med gaver. Ja. Ja, okay. Vi kommer med en mandig gave. Den mandigste gave. Okay. Den mandigste gave. Ja. Okay, skal det være på det ene skilt her? Det kan vi gøre. Og så kan vi have et andet skilt, som er sådan et eller andet. Det er den klammeste font nogensinde. Så kan vi have et skilt herover, hvor der står... Oj, du står midt i mit skilt. Undskyld. Der. Skal vi så altså op og kigge på loftet eller sådan et eller andet? Man kan ikke gå igennem skiltene. Gå op. Nej, men lige. Tak, ikke? Kravle. Selv. Op. Kan jeg ikke komme forbi? Nej, jeg er jeg fanget herinde forever? Jeg er ret sikker på, at du er doomed. Imindre jeg slår dig ud, og så dragger dig. Okay, det gør vi. Kravle selv op på toppen. Tror du, han er med på det? Kravle selv op på toppen og kig. Ja. Og tag et kig. Og så skal vi have en smiley, og så skriver vi... kan jeg gå ned sådan her nede? Det ved jeg ikke, om jeg kan. Nu prøver vi at se. Jeg skriver lidt i det blinde her. Kan jeg gøre sådan her? Nej, det kunne jeg ikke. Skriver den noget helt nyt, hvis jeg gør sådan her? Ja, det gør den. Ups. Okay. Kravl... Næh. Jo. Kravl... Selv. Op på toppen. Og tag et kig. Så skriver vi for en venstrej. Sæt. Og... Damage. Glad smile. Ja. Sådan der, ikke? Jo. Okay, så tror jeg, du skal tage din armor af. Eller drop en crossbow til mig. Eller en bue eller sådan noget. Se, jeg tager lige armoret af, hvad er det første hook her. Så bliver det ikke skadet. Det er smart. Nej, det er det. Og så buen, eller hvad? Ja. Eller skal jeg ikke bare selv spise narkotics? Det kan du godt. Ja, min torvår, den stiger bare i hvert fald. Okay, hvornår er det cirka, jeg falder ud? Der skal ikke så meget til. 50 eller sådan noget, tror jeg. Kan jeg spise en til? Ja, okay. Rack body. Jeg har dig. Er jeg ude? Ja. Nej, hvor godt. Galen plan det her, David. Så vi endda spærret ham inde. Ej, det er så godt. Så kan han også lige undgå at se det. Nej. Kan han hoppe ud igennem vinduet? Ej, der er en... Det kan man ikke, vel? Og man kan kravle ud igennem? Det tror jeg ikke. Jeg kan ikke kravle ind igennem i hvert fald. Jeg vil gerne vågne igen på et tidspunkt. Jamen, du vågner lige om lidt. Ja, okay. Jeg kan se det der. Så er jeg på benene igen. Velkommen tilbage igen. Mange tak. Min vand er bare helt... veludvilet, altså. Øj, galen karner sidder der. Den er altså pæn. Ja. Nå, men Damish. Ja. Det var super, super hyggeligt. Ja. Og jeg håber virkelig, at LM bliver glad. Hvordan kan han ikke blive glad? Altså, prøv lige at komme herover og kigge. Oj, jeg skal op og hente min fugl. Jeg går lige op og henter den. For søren dog. Kom her, lille fugl også. Oj, kan jeg komme op af stigen, når den står der? Det kan jeg godt. Okay. Sådan der. Nu holder jeg også op. Nå, du kravler også op? Yep. Okay, det er godt, Damish. Ja, jeg tror virkelig, han bliver glad for den. Ja. Men det må vi vente og se. Smut ind på Elias' kanal og tjek hans reaktion på et eller andet tidspunkt. Og så må vi bare håbe, han bliver dejligt glad. Yep, jeg fik taget et billede nu. Dejlig screenshot. Ja. Super godt. Jamen, vi takker af, ikke Damish? Jo. Godt. Kan I have det super godt. Tak fordi I sad så med. Vi ses igen næste gang. Farvel.